Velkommen til Frontsund Havhave. Det er den spæde start. Vi har en 10 meter line hængende her med lidt yngel, og så har vi et par forsøgstrømper hængende også med lidt større muslinger i. Min baggrund det er, at jeg er uddannet kok og har arbejdet som kok hele mit liv faktisk. Men pensionisttilværelsen skulle jo gå med lidt fornuftigt, så derfor prøver vi at lave det her foreløbig et forsøg. Det er den spæde start. Mit navn er Mette Jørgensen, og jeg er programkoordinator i Bioøkonomisk Vækstcenter Guldborgsund. Vi er super glade for aktiviteterne i Grønsund Havhave. De leverer værdier på flere planer. For det første er de med til at vise os, at tang og muslinger kan være en velsmagende del af vores fødevarer. Og vi får fokus på, at vi kan få både flere proteiner og næringsstoffer fra havet. For det andet så er Grønsund Havhave pionerer. De er de første, der prøver at dyrke muslinger i vores del af Østersøen. Mit navn er Per Dolmer fra Blue Research. Jeg har arbejdet med muslinger i 3 årtier, herunder deres betydning i det marine økosystem og anvendelse af muslingerne som fødevarer. Muslingopdræt har en stor effekt på økosystemet. Udover at man producerer sunde fødevarer med en meget lav klimapåvirkning, så forbedrer man vandkvaliteten i og med, at muslingerne filtrerer vandet og dermed gør det mere klart. Men når man høster muslingerne, så fjerner man også de næringsstoffer, som muslingerne har optaget. Jamen, jeg hedder Per Thomsen, og jeg er kasserer i Grønsund Havhave. Og økonomien, den forsøger vi jo at få på plads. Og indtil nu har vi fået et godt tilskud fra Guldborgsund Kommune til opstarten. Fra nogle puljemidler, og vi har jo en ansøgning ind hos Velux, som også er ved at falde på plads. Så økonomien, den får grønt.